Jeg står her med Daisy på dag 2. Jeg vil godt forklare lidt, hvad det her gik ud på, at jeg kom gående herud. Daisy har jo vi er stadig på dag 2, men det her det er del 2, altså video nummer 2. Fordi at vi har været i gang med noget af det her kontaktøvelser, at det er, at hun skal kigge på mig, før godbidderne falder ned i hovedet på hende, og hun skal også reagere på sit navn, Daisy, at så får hun en godbid. Ikke? Det, der ligger i det, det er, at nu er jeg gået ud på den her vej. Den har jeg aldrig gået på med hende før, det vil sige, at den er fuldstændig ny. Så det her med, at det er, at vi kan få alting til at fungere inde i haven. Vi kan få hende til at følge efter os, vi kan få hende til at lave target, vi kan få hende til at, ja, som sagt, følge efter os, og begynde at lave de her kontaktøvelser, som vi nu har lavet med hende dag 1 og 2. Det vil jeg gerne overføre til et nyt billede. Og det nye billede, det er altså at gå på en vej, uden at hun skal trække lige så stille og roligt. Og det gør vi jo selvfølgelig langsomt ved, at det er, at nu kunne jeg godt bare komme gående ud der. Men jeg vil gerne gå og arbejde med nogle af de ting, som jeg har lært hende indtil videre på dag 1, og det vi er i gang med på her på dag 2. Det vil jeg gerne arbejde med hende, samtidig med at vi er ude og gå en tur. Fordi så bliver det også et billede, det samme billede, vi har hjemme i haven, vil jeg gerne have, når vi er ude og gå en tur. For det er det, de fleste de gerne vil opnå. Vi kender det godt. Ej, min hund kan det hele hjemme i haven. Den kan bare ikke, når vi kommer ud sammen med andre. Så derfor starter jeg op lige så stille og roligt, uden en hel masse stimuli. Der er bare en vej, hun ikke kender, og hun har aldrig gået her. Men jeg prøver at arbejde lidt med hende, så prøv at se, hvad det er, jeg gør. Altså lige så stille og roligt. Kom plads. Kom. Jeg gør fuldstændig det samme ting. Slår mig på låret. Har en godbid inde i hånden, inde i tommelfingeren. Og når jeg så går lige så stille og roligt der og slår. Der slår jeg og klikker. Så får hun en godbid. Så det kan altså stadigvæk betale sig for hende at gå der, hvor hun går. Også når vi er ude at gå et nyt sted som det her. Det her, det er jo ikke inde i byen en lørdag eftermiddag. Selvfølgelig er det ikke det. Der skal vi nok komme hen. Men det får I at se på nogle videre videoer om, hvordan vi så gør der. Men her går jeg bare lige så stille og roligt. Jeg stopper. Hun stopper. Fordi det har vi også gjort mange gange. Når jeg stopper, så stopper hun også. Det skal hun også. Det skal vores hund også gerne. Det er meget smart. Hun kigger på et eller andet, der foregår derovre, som jeg ikke kan se, hvad er. Hun havde også lidt med nogle gråspurve oppe i luften, kan jeg se. Fint. Kom, lad os gerne. Og igen, så går jeg egentlig bare og siger, og klikker jeg hende og giver hende den her godbid. Igen, jeg har jo snoren løs på ryggen og har givet hende halvdelen af snoren, så det vil sige, at hun har en meter at arbejde i. Den er 2 meter lang, sådan en. 1,80 tror jeg, eller 2. Der begynder hun at gå lidt foran mig. Så siger jeg egentlig bare lige, kom, der. Drejer lige væk og frem igen. Så går hun det rigtige sted. Og hun må da selvfølgelig gerne gå og snuse der. Det må hun da gerne. Hun skal bare både være i jorden, men også hos mig. Så det vil sige, hun skal ikke blive så, der er så meget, jeg skal dufte til der. Så nu trækker jeg bare frem efter. Nej, det skal du ikke. Bare være, at vi kan være der sammen. Kan hun ikke det, så vil jeg holde hende kort. Lige så stille og roligt at sige, nej, men hvis ikke at du kan finde ud af at være begge steder på én gang, både næsen dernede og læseavisen, og være sammen med mig, jamen så må jeg give dig støttehjul på. Og det vil sige, så gør man sådan her. Igen, tager hende kort, ligesom når vi står stille her. Og så siger jeg til hende, okay, stimuli er måske for højt for dig derude. Så siger jeg, kom. Så tager vi hende altså ud på midten, hvor at stimulien ikke er der. Kom, plads, plads. Lige så stille og roligt. Og det er selvfølgelig sværere at gå med hende her, end det er inde i haven, fordi der er stimuli på her. Kom, plads. Nu kan vi prøve at se, hvad der sker. Der er en hest hernede. Sådan en lille hest. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det er også lige meget. En lille hest. Det er vores nabos hest. Vi går hen og kigger på det. Lige så stille og roligt begynder hun at sætte tempoet op. Jeg stopper. Kom. Går rundt om mig selv. Sådan der. Så er hun på plads igen. Kom, plads. Og for ikke at følge hendes tempo, fordi hun skruer tempoet op, så er det, jeg stopper. Og så lige drejer rundt om mig selv. Jeg ved ikke, om hun har set den herovre. Men lad os se, hvad hun gør. Kom. Stiller mig her. Kom, Daisy. Sæt. Den har ikke travlt, den der hest der, med at komme herover. Det plejer de at have. Når at... nu kigger den så hen på os. Lad os så se, om græsset er grønnere på den side, eller det er grønnere over os også. Det er det ikke, den siger, ved du hvad.
Det har jeg set så mange gange, og prøvet så mange gange, siger hesten, så det gider jeg slet ikke. Du kan bare komme med lige så mange fremmede hunde, du vil. Det betyder ikke noget mere. Hov, se der. Hov, der tabte jeg så en godbid. Kom. Ligegyldigt. Det, der er det gode læring her, det er, at hun har set den. Hun har set den er der. Det kunne lige så godt have været en anden hund, der egentlig bare står der. Så jeg vil gerne bare stadigvæk gå med hende og sige, jamen det er fint. Så går vi tilbage i haven og arbejder fuldstændig derinde, fordi alene det, at vi har gået med den her stimuli her, som er høj for hende. Det kan godt være, at I synes, det ser roligt ud, men hun går stadigvæk og halser lidt faktisk. Altså sådan lidt. Og det er et tegn på, at det er, at hun har lidt stress. Så det skal jeg også have hende ud af igen, og det vil sige, ind i et mønster, ind på græsplænen, for jeres andres vedkommende, der træner hund på træningsbanen, ind på træningsbanen igen, hvor hunden føler sig tryg og siger, det kender jeg godt det her. Du. Og så går vi herud, lidt så stille og roligt igen. Så det er de to ting, vi gør på anden dagen. Det er den ene her, nye stimuli herude, hvor vi går tur pænt og ordentligt. Og den anden, det er de her kontaktøvelser, som I så i den anden video af dag 2, ikke? Altså del 1. Så det er det, jeg ender med nu her, når jeg kommer herop. Ind og arbejde med det, vi lavede i går, det, vi skal øve i dag, og så fortsætter vi med det resten af dagen i rigtig mange intervaller. Det kan godt være 4, 5 og 6 intervaller, så det er bare det, er det vi gør. Nu er hun gået pænt længe. Så sad jeg bare lige sådan en surprise, en godbid ned. Den fik hun, fordi hun havde gået pænt nede fra hesten af. Der er vel 100-150 meter. Og så fik hun for det. Lige så stille og roligt. Kom skal han. Hun vil gerne have fotografen med. Det er en fordel. Kom, Tush. Ja, det er godt. Så kan det være, at jeg kan gå lidt stærkere nu. Så kan vi komme lidt derned af. Kom. Det var jo ikke at få fotografen med også. Det ved man ikke. Sådan det er. Begynder vi også lidt mere at gå hundens tempo. Så jeg vil egentlig bare sige god træning til jer derude. Det her er det, vi gør på dag 2. Altså de her kontaktøvelser og ny stimuli på en ny vej, men med ro på. Der er jo ikke biler og alt muligt, der kører. Stille og roligt, så bygger vi det op. Så det er det. Så god træning til jer andre derude. Jeg går ind og træner videre i haven. Godt tøs.